Hvordan skal det fejres? Ja, jeg kan ikke sige det foran kameraet, men i hvert fald, jeg kommer ikke til træning i morgen. For SK TV kan du godt. Ah, der vil jeg da tro i livet, ja, men at der er nogen, der bliver anholdt i dag. Der er nogen, der bliver anholdt i dag. Fucking little ant.